6, 01 og 10. Dette er historien om det gamle telefonhus i Aarhus. Om Sankt Clemensborg, der tjente Jysk Telefon som hovedsæde fra år 1900 og 80 år frem. Ikke bare en erhverdig bygning, men rammen om en aktiv arbejdsplads. Det er også historien om en ganske almindelig arbejdsdag, uden dato, uden begyndelse og uden ende, som alle andre arbejdsdage, for der var altid nogen i sving i dette kraftcenter. Mennesker møder og mennesker går hjem. Døgnet igennem. Døgn efter døgn. 7, 59 og 10. Her er vibrationer. Fra dem, der sætter ting i gang. Fra dem, der holder tingene i gang. Og så selvfølgelig fra teknikken, de travle maskiner. Som for eksempel her på Mellembyscentralen, som ingen abonnenter skal tale med, for den er bare et mellemled. Disse stativer og relæer skaber nærkontakt mellem mennesker, der rent fysisk kan befinde sig langt, langt fra hinanden. Lige syd for Aarhus Domkirke lå der indtil 1882 en klynge små huse. De måtte vige pladsen for Clemens Bro, en bro over Aarhus Å. Ved den nye bro, på venstre side af gaden, lå Hotel Skandinavien. Her havde Aarhus Telefonselskab i 1883 indrettet central og monteret tagstativ med tråde ud til hver enkelt abonnent. På en grund i Fiskergade, gaden under broen, besluttede 3 driftige håndværksmestre i 1898 at opføre en forretningsejendom. Det skulle være et stort og prægtigt hus. Noget af Fiskergademiljøet måtte ofres. Fra åbredden skød huset i vejret, passerede Clemensbro og rakte 5 etager videre opad. Og i år 1900 stod så Sankt Clemensborg færdigt. Blandt indflytterne var Jysk Telefon, der til en begyndelse havde lejet 4 kontorer på anden sal. Men stadig lå selve centralen i Hotel Skandinavien. Der var fremtidig telefoni, så hvorfor ikke bygge sit eget centralhus? Man skrev jo trods alt over 1908. Og man byggede den nye central omme bag Sankt Clemensborg. Inden åbningen i påsken 1910 var der travlhed med monteringsarbejde. Man ville gerne have haft et par uger ekstra inden færdigmelding, men centralen stod klar til tiden. Kapaciteten var nu på hele 150 mellembysnumre og med plads til 3.000 lokalabonnenter. Luftlinjer har altid været sårbare. Der var kun én løsning: at lægge trådene ned i jorden, at sende samtaler gennem jordkabler. Og sådan noget trak selvfølgelig tilskuere. Nysgerrige strømmede også til efter pyromanbranden, der raserede Sankt Clemensborg i 1911. Jysk Telefon købte det, der var tilbage, med den vision, at her var muligheden for selv at foretage indretning af et telefonhus, hvor fremtidige arealbehov let ville kunne imødekommes. I det nye Sankt Clemensborg fik Jysk Telefon gennem de næste årtier, i takt med en stødt stigende abonnenttilgang, selv brug for hele bygningen. Tilbagegang forekom, for eksempel under 30'ernes økonomiske kriser, da mange måtte melde telefonen af. Men tiderne skiftede, og der blev brug for mere personale og endda for en tilbygning. En storbrand i 1944 var årsag til, at bygningen først blev taget i brug i slutningen af krigen.
Selskabets bedriftsværn medvirkede til, at selve Klemensborg undgik ilden. Da krig og materialemangel blev fortid, fortsattes udbygningen med denne Sukkenes Bro tværs over Fiskergade til Aarhus Automatcentral. I 53 kom verdens største telefonautomatisering, 20.000 numre på én dag. I de lokaler, hvor telefonister før arbejdede, blev indrettet tekniske laboratorier. Man forberedte den næste fremtid. Og medarbejdere blev skolet i ny teknik. Atter måtte huse falde i Fiskergade. For Jysk Telefon fik brug for mere plads. Endnu en gang skiftede gaden ansigt. 8, 23 og 30. Det er Jysk Telefon. Inger Vestergaard, et øjeblik. Og der er stadig optaget. Vil de vente endnu? Jeg vil det. Undskyld, hvem er det, de ønsker at tale med? Nogen kalder den veksleren, fordi alting mødes her. Andre kalder den det, den er, omstillingsbordet. Her sættes samtaler på rette plads. Budstuen et øjeblik. Budtjenesten er den interne postterminal uden problemer. Både i arbejdsrum og i vagtrum. Ja? Jeg stikker lige op til det Pauli op på bycentralen og være 355 med den der. Ja. Sankt Klemensborg er et net af trapper og lange gange. Afstandene i komplekset holder budenes kondition ved lige. Det bliver til mange kilometer om dagen. Og afstande beskæftiger man sig netop med her i centralmontagegruppen. Afstande ændres fra kilometer til sekunder. Herfra styres montagen af nye centralanlæg og centraludvidelser. Montagegruppen er en hovedgruppe under centralafdelingen ved Jysk Telefon. Og vi bygger simpelthen centraler, lokalcentraler og mellembycentraler og også landcentraler. Det vi betjener, det er jo egentlig det mandskab, der passer centralerne ude omkring der. Det vi kalder centraldrift. Det er jo sådan set for dem, vi laver det hele, således at de kan betjene de jyske abonnenter på behørig vis. Nyanlæg plottes. Hvor der skal ske hvad? Hvornår det skal ske? Hvor længe det må vare? Og hvilket materiel der skal anvendes. Det er en del af planlægningen at holde sig ajour med lagerbeholdningen og sørge for, at materialerne er til stede, når de skal bruges. Til denne opgave er datateknikken et godt værktøj. En af opgaverne ligger i Vejle. Materiellet er ankommet netop som det skal bruges. Der er tale om en udvidelse af centralen med 90 stativer, og det svarer til ca. 600 nye mellembyslinjer. Dermed er samtaletrafikken til og fra Vejle dækket et stykke ud i fremtiden. Otte, 56 og 20. Nu og der opstår der fejl, og de skal jo bringes i orden. Uden særlig ventetid, helst. Vejkontoret. Ja. Der er noget vej med min telefon. Kan du hjælpe mig med det? Den er helt død. Jeg kan ikke ringe ud. Det skal vi prøve på. Hvad nummer har den? Telefon 1350 99. Ja. Carsten Park Allé, nummer 9. Første sal. Ja. Hvornår tror du, at jeg kan få den ordnet? Et øjeblik. Stink, den laver du der. Ja, vi prøver en gang i løbet af dagen. Hallo? Ja, vi forsøger at få den med i dag. Det lyder godt. Tak skal du have. Vel igen.
10, 30 og 50. Fejlmeldingen er modtaget, og fejlretteren er sendt ud til hovedfordeleren. Han og fejlkontoret udveksler oplysninger. Hey Finn, kan du ikke lige give mig plads nummer 135099? Ja, det er Sten. Må jeg bede om pladserne på 135099? Oplysninger? Ja. Fra koblingskontoret et andet sted i byen, hvor man har de registre, der beskriver abonnenternes koblingsveje. Hvordan denne abonnent og centralen er forbundet i fordeleren. Oplysningerne på kortet transmitteres til fejlkontoret. Tak fordi du lader lige blive stående et øjeblik, ikke? Jo. Det interne TV er med til at sikre præcise informationer. Tak for det. Farvel. Enkelt fordeler kabel 6 ved abonnenten. Efter at fejlretteren har hørt, hvordan denne abonnent er koblet igennem, tager det, med det rette måleværktøj, kun et øjeblik at finde fejlen. Der var den. Og så er forbindelsen klar igen. Til stuen og første sal. Ja. Ja, det er nummer 140346. Ja. I særtjeneste. Oplysningen anvendes dataskærme ved Jysk Telefon, der selv har udviklet systemet. Det er oplysningen. Systemet er så præcist, at der er bud efter det verden over. Og det er så hurtigt og effektivt, at telefonbøger kan blive overflødige. Ja, det er nummer 141372. Er oplysningen? Noget at skrive med. Så skriv 4. Ja. Så 1983, 88. 1983, 88. 1288, 85. Ja, han står som chauffør. Jeg har en købmand, der hedder Henning Pedersen. Oplysningen? 121800. Tak. Jo, den der, hvor du har bryllup, der vi skulle se, at du skulle giftes. Ja, den 29. Ja, der skal vi til fredags søsters fødselsdag. Oplysningen. Vi er 200-250 damer ansat. Og selvfølgelig kan vi ikke lære hinanden at kende alle sammen. Det er vi for mange til. Men når nu Clemensborg bliver flyttet til Slet, så skal vi deles op i nok 4 bordsal, vil jeg tro. Og der tror jeg, vi alle håber på, at vi vil få en bedre bordsal ved at lære hinanden bedre at kende og have bedre forhold til hinanden. Jeg husker sådan, i gamle dage, der var miljøet lidt anderledes, end det er nu om stunder. Når jeg siger gamle dage, så går det tilbage til 1943, hvor jeg startede ved centraltjenesten. Dengang havde vi også, som vi har nu, nogle ekspeditionsinstrukser. Men dengang skulle man følge dem meget nøje. Det var ikke tilladt at vige ud fra skriftens ord. Hvis der stod, at man skulle sige en bestemt ting, så skulle man sige den. Man måtte for eksempel ikke sige vabahar. Man skulle sige undskyld, hvilket nummer. Sådan er det jo ikke nu om stunder. Nu må man have lov at tale med abonnenten. Afhængig af, hvad samtalen drejer sig om, svarer man abonnenten. Oplysning. ...10, 45 og 30. Døgnet igennem tikker disse tællere. Hver abonnent har sin tæller, der registrerer samtaleforbruget. Ligesom med breve koster det ikke noget at modtage, kun den, der sender, skal betale. Tællerne bliver affotograferet 1 gang i kvartalet. Billedernes oplysninger indtastes på EDB,
og bliver dermed en del af grundlaget for regningerne til abonnenterne, nemlig afgiften for selvvalgte samtaler. Manuelt foretages også sortering og kontrol af forbrug af særtjenester som vægtning, biltelefon og andre noterede samtaler. Er en abonnent i tvivl om, hvorvidt en regning er korrekt, kan vedkommende blot ringe, og en medarbejder giver oplysning om de enkelte poster på regningen. Vi har kigget på deres telefonregning, og der er ikke nogen regnskabsmæssige fejl i den. Vi har delt den op månedsvis. Jeg ved ikke, om de vil have noteret ned, hvordan det fordeler sig. Vi er en flok piger, der arbejder sammen, og det primære her er at sørge for, at regningerne går ud til de rigtige abonnenter. Vi har en meget stor køreplan, som vi følger, så alt vores arbejde herinde er både datobestemt og næsten også tidsbestemt. Når regninger bliver sendt ud, og der er en frist på den regning til abonnenten, så skal pengene gerne komme ind, fordi de penge, der kommer ind, det er jo sådan set kernen i Jysk Telefon. Apropos penge. Man kan også ringe fra en møntboks på gaden. Desværre hænder det, at de ikke fungerer. For det meste på grund af hærværk. Men Jysk Telefon bringer dem hurtigst muligt i orden igen, for telefonboksene er jo en service, der vanskeligt kan undværes. – 11, 25 og 0. De er mørke her. Det gør ikke noget, den vil gerne have. Værsgo. Lige hvad det ene. Nej, det var fly. Jeg kan ikke regne med, at det var så kommunistisk, som det var. Fløjse fra København. Og så kan vi gå på Torbenskjoldvæg. Ja. Er det også rigtigt? Og hun tager med. Jamen, hun tager med. Nå, den flyver imod en glaskugel. I lytter til Vejrtjenestecenter Karup. Varm luft strømmer fra syd og sydøst op over Jylland. Udsigt gældende til klokken 1 i nat for hele Jylland. Let til frisk sydøstlig vind, 4-9 meter per sekund, og let skyet vejr. I løbet af aftenen disse Nej, jeg synes, vi har fået lidt langt frem og tilbage, men det må jeg prøve at finde en løsning på. Det er især transporten, der ja, det er der altså. er et problem. Ja. Dernede på Clemensbro er der også atmosfære. Her er gadehandel og et broget folkeliv. Gennem tiderne er der her udviklet et spændende og særpræget miljø. Der er stadig ingen løsning på typografkonflikten. Typografforbundet LO, Dansk Arbejdsgiverforening og de grafiske arbejdsgivere startede en ny forhandlingsrunde sent i går eftermiddag, og den har varet hele natten. Al indenrigsflyvning fra Københavns Lufthavn i Kastrup blev aflyst i morges og frem til midt på eftermiddagen på grund af sygdom blandt flyvelederne. Samtidig har der været udsigtelser. 12, 48 og 50.
Clemensborg har været Jysk Telefons hovedkvarter fra dengang man havde nogle få tusind abonnenter op til de 825.000 man har i dag. Der er ingen tvivl om, at Jysk Telefon og Clemensborg, det har indtil nu været synonymer. Det er simpelthen, når man siger Clemensborg, så er det Jysk Telefon. Selskabets øverste myndighed er jo bestyrelsen, som består af flertal af statsvalgte repræsentanter, fortrinsvis embedsmænd fra ministeriet og politikere, og så privatvalgte repræsentanter, og endelig selvfølgelig personale repræsentanter. Så har vi også fået et samarbejde med personalet, der er karakteriseret ved, at vi jo egentlig mener, at selskabets øverste ledelse er samarbejdsrådet, som er et udvalg med repræsentanter fra de forskellige personalegrupper, plus repræsentanter fra den øverste ledelse. Vi har det gode princip, at vi altså ikke stemmer. Det vi ikke kan blive enige om, det kan vi ikke realisere, men jeg føler altså selv, at vi på en vældig god måde har været i stand til i fællesskab at klare den vældige udformning, som jo også er fuldt af den teknologiske udvikling. Den helt store gennembrud fik man i 1970. Der udviklede vi det første halvelektroniske telefonapparat, og i fortsættelse af det fik vi udviklet det apparat, vi nu har så stor succes på 76E. Kan de sige os, hvor vi kan bytte den her til med trykknap? Ja, det er lige over på ekspeditionskontoret. Det er døren til højre. Tak for det. 14, 02 og 20. Hej. Hvad kan vi hjælpe med? Vi vil gerne have byttet den her til en telefon med trykknapper. Ja, det vil vi også gerne. Det blev jo altså selskabets helt store gennembrud. Der er næsten ikke noget land i hele verden, der ikke har købt det. Der er en række lande, der efterspørger det. Og jeg er altså lige ved at tro, at det risikerer at blive standardapparat i fællesmarkedet, måske hele Europa. Ja, en god teknik kan måske gøres endnu bedre. I dette lyddøde rum i Jysk Telefons laboratorium eksperimenterer man med 76E-modellen. Herinde bliver en telefon udsat for ekstreme belastninger, og i rummet ved siden af måler en tekniker alle dens lyddata. Og et andet forskningsprojekt. Dette printkortmodul til montering i en privat virksomheds digitale central gør det muligt via telefonnettet at foretage fejlretning eller omkodning af funktioner. – 76E i dobbeltbredde, mikromaten, fungerer i dag som omstillingsterminal. Ja, fremtidens telefoni bygger på helt nye begreber, blandt andet mikroprocessorer og lyslederkabler. Telefonsamtaler sendes endnu via traditionelle kabler i jorden, men transmission af lydimpulser og andre signaler gennem lyslederkabler indebærer store muligheder, blandt andet inden for kabel-tv. – 14, 55 og 10. Langt borte fra St. Clemensborg koncentrerer man sig om samarbejdets dynamik. Det foregår ved Mariager Fjord på Bramslevgård, en af de kursusejendomme Jysk Telefon benytter. Medarbejdere fra hele Jylland deltager. Jamen, jeg mener faktisk, det kan modarbejde samarbejde i gruppen. At du kommer og er loyal over for din chef. Det er loyalitet over for gruppen. Det er hjælpsomhed. Jeg synes, der er to steder, at hjælpsomheden den kommer ind under. Som sagt, positiv og tolerance, det synes jeg, hjælpsomheden også kommer ind under. Så derfor er det 4 sammen saglighed og aktivitet. Så vil jeg sige saglighed og solidaritet. Jamen hør nu en gang, kære venner, er det ikke interesse, der driver værket? Vi er enige om det der.
Vi får jo også løn for at arbejde, ikke? Ja. Jo. Vi kan da godt udføre et stykke arbejde, som vi så faktisk ingen interesse har i, men vi ved bare, at kunden skal nu altså have den telefon der. Vi skal gerne. Ja, og det er også ud fra den betragtning, jeg siger, at vi vil godt give på det punkt der, så. Ja, vi skal så ikke prøve at få interesse derinde under. Vi accepterer 2 ryger. Femten, 32 og 30. Det kan vi desværre ikke lige i øjeblikket. Vi ligger i Størsteflytterod. Men på mandag så starter vi på. Sankt Clemensborg-epoken er ved at være forbi. Ikke uden vemod, men lige nu drejer det sig om at få pakket. Flyttebilerne til Slet venter. Ja, det er rygtet telefonen. Der er jo det Kirsten Bakker. Ved du, jeg sidder lige her og kigger ud på alle flyttebilerne. Og så var jeg kommet til at tænke på, at jeg synes, jeg har hørt noget om, at der skulle være både bank og posthus i Slet. Er det rigtigt? Jo, det er der noget om. Der er et udvalg. Har en medarbejder ved Jysk Telefon hørt et eller andet, der giver utryghed i arbejdsdagen, kan vedkommende ringe til rygtetelefonen. Er der noget om det? Og rygtetelefonen ringer tilbage med det korrekte svar. 16, 05 og 0. Mennesker går hjem, men der er stadig nogen i sving. Andre steder i huset. Tingene skal jo holdes i gang, som her i den ene ende af bordsalen, hvor Rigstelefonen har sin oplysningstjeneste, udlandsnotering og ekspedition af blandt andet biltelefonsamtaler. Rigstelefonen 942 93 kanal 4. ...31 70 69. Det er godt. Kanal 34. 31 92 Ja, hvordan staver de Benson? ...23, 19 og 30. Efter sidste tv-avis strømmer det ind med bestillinger på morgendagens telefonvækninger. Til Sankt Clemensborg. Huset, der aldrig sov. Ja, hvornår skal de vækkes? Kalder 6:30. Vi skal vække kl. 6. Ja, vi vækker 4:45. Ja, vi vækker 5:30. Tak for nat. Tre, 45 og 10. Så er klokken 5:30. Godmorgen.